og velkommen til Kleopatra Ramia, vores 3-stjernede all-inclusive hotel her midt i Alanya. Lad os se nærmere på hotellet. Hotellet her er helt nyrenoveret i 2014, og det ses tydeligt på værelserne. De er store og rummelige, og der er en aircondition og en tilhørende balkon til alle værelser. Som I kan se, så er hotellet meget børnevenligt. De har i alt 3 pools. En pool med en vandrusbane, en almindelig pool og en børnepool. Som sagt, så er hotellet her all-inclusive hotel. Man kan både nyde sin mad indenfor, men også udenfor i de rigtig smukke omgivelser. Det var Kleopatra Ramia. Jeg glæder mig rigtig meget til at tage imod jer hernede.